Hurtigt taget hjørnespark, så vi skyder det. Søren Hurt med venstrebenet, han kan ikke se noget. Jovanovic og 2-0 til Silkeborg. Sami, kan du lige vise, hvordan her, at man fejrer en scoring? Det får du ikke til. You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Han er inspireret af Drake. Ja, det er en dans, han laver til sin sang Hotline Bling. Og hvordan synes du, du lykkes med den? Altså, det gik meget godt. Jeg fik lidt hjælp fra David Skalas, så det så lidt... lidt bedre ud, når vi var to, der gjorde det, så, men det var fedt. Altså, Sami, første Superliga-mål, hvordan føles det egentlig? Føles fantastisk. Det er noget, jeg har drømt om og ventet på i lang tid nu. Og noget, jeg har gået og tænkt på, hvornår den skulle komme. Så det var sindssygt fedt endelig at få det på byen. Og så giver det jer 3 gode point og 6 point ned nu. Hvordan ser det ud for jer, synes du? Jeg synes, det ser rigtig positivt ud. Vi ligger godt. Vi ligger rigtig godt lige nu. Så det er bare at bygge videre på det, og så forhåbentlig forbedre sin sejr næste gang mod Viborg. Og så ser det endnu bedre ud.